Ja, nu er klokken kvart over 8, og så vil jeg byde velkommen til det her sidste online foredrag for sæsonen, som Odense Bys Museer har arrangeret. Og mit navn er Michael Borg Lundø, og den næste times tid, der vil jeg prøve at give en foreløbig status over de store udgravninger, som Odense Bys Museer afsluttede i foråret ude i Markhaven, tæt på Bullerup. Men inden vi kommer så langt, så vil min medvært Maria Lauridsen lige give lidt kort information omkring, hvordan man stiller spørgsmål og lidt andet praktisk. Så Maria, vil du ikke fortælle det? Jo, hej med jer. Jeg sidder og tager imod spørgsmål, så I skal endelig bare stille spørgsmål hele vejen igennem. Og her på det her slide, der kan man se, hvordan man gør. Hvis I kigger oppe i højre hjørne, så er der sådan to talebobler med spørgsmålstegn i, og hvis I trykker det på dem, så får I en bjælke frem, hvor I man kan stille spørgsmål, lidt ligesom en chat. I skal som sagt endelig bare stille spørgsmål, og så tager vi nogle løbende opsamlinger undervejs. Og der er ikke noget, der hedder dumme spørgsmål, så kom endelig med dem. Yes, jamen tak for det, og som Maria siger, så spørg endelig løs. Jeg har prøvet at lave sådan nogle naturlige pauser i foredraget, hvor vi måske kan tage nogle af dem, men ellers, hvis der er noget, der er helt oplagt, så har Maria lovet, at så bryder hun ind, og så tager vi den med det samme. Men nu ved jeg ikke, hvor folk lytter med fra, men fordi jeg der ikke er så stedkendt på Fyn, så ligger udgravningen Markhaven her nordøst for Odense, mellem landsbyerne Åsum og Bullerup. Og det er et område, som museet kender rigtig godt, og løfter vi blikket en lille smule, så kan vi se, at vi har haft rigtig stor udgravningsvirksomhed omkring Bullerup og siden især i siden syd, men også inden anlæggelsen af Ring 3. Og til at starte med, der vil jeg lige fortælle ganske kort om en af de ældre udgravninger, da den er sådan ret vigtig i forhold til det, vi har gået og undersøgt derude, og det er der ved den gule pil inden for det grønne areal, som var det område, som kommunen skulle udstykke til nye boliger, og som museet selvfølgelig skulle have lov til at undersøge, inden de kunne gå i gang. I 1937 til 1944, der udgravede museumsinspektøren Svend Larsen og Erling Albrechtsen de første større arkeologiske undersøgelser her på Lundsgårds jorde, og udgravningen er der også navngivet derefter, nemlig Lundsgård Nord. Det er Lundsgård, I har centralt i billedet, og ringen er, hvor museumsinspektøren har lavet de første udgravninger. Og det var sådan set foranlediget af noget dræningsarbejde, der blev lavet på marken, hvor man stødte på flere affaldsgrupper og en del potteskår og dyreknogler i jorden. Men i løbet af de her udgravningskampagner, der afdækkede man flere stolpebyggede konstruktioner, som de tolkede som nogle af de første fynske huse. Og for den tid var det ret store udgravningsfelter, ikke i forhold til det, vi gør i dag. Men man skal huske på, at de her felter, de er simpelthen gravet med håndkraft af lokale arbejdsmænd og ikke store gravmaskiner, som vi bruger i dag. Og sammenlagt så undersøgte de omkring 1400 kvadratmeter, hvorimod at vi har undersøgt ja, op imod 100.000, tror jeg, over 10 hektar. Men her ser man sådan en grov udgravningsplan over husene, som Erling Albrechtsen tolkede dem. Og han lavede en længere artikel i Årbøger for Nordisk Oldkyndighed i Historie 1946, hvor han fremlagde resultaterne af de her udgravninger og sådan en status over jernalderhusene på den fynske øgruppe i det hele taget. Men her ser man sådan det, vi i dag kalder det klassiske Lundsgård hus, hus A. Og sådan som de tolkede det, var et hus med en central række af tagbærende stolper, det er de mørke pletter, og så mindre vægstolper rundt omkring. Og huset, det står faktisk ude i jernalderlandsbyen i Næsby, eller Odins Odense, som det hedder. Og i dag ved vi jo godt på baggrund af mange, mange års udgravningsaktivitet, at det er ikke sådan her, at hustomterne fra jernalderen ser ud, men det var ligesom det, man gik med på det tidspunkt.
Og finere fund kan nævnes den her deponerede hund, som blev fundet tæt på indgangspartiet til huset, men også en bronze, undskyld, en lansespids og forskellige vævevægte, som man har brugt indenfor i huset. Her er endnu en hustomt, som igen tolkes som sådan en sulekonstruktion, hvor taget bare har været båret af en række af tagbærende stolper. Også her var der en offergruppe inde i huset med nogle kantstillede sten med knoglerne fra en ung gris. Og 7 meter vest for det, der hedder Ildsted D, jamen der fremkom den her tyrefigur, som I kan se nederst til højre i billedet. Og de her tyrefigurer er et rigtig, rigtig vigtigt symbol i jernalderens symbolske verden og sådan et tegn på maskulinitet og frugtbarhed, i hvert fald ved de keltiske stammer, hvor også den symboliserer kongemagten. Om noget tilsvarende har været her på Lundsgård, det ved vi selvfølgelig ikke, og det er måske også tvivlsomt. Men i hvert fald er de her tyrefigurer udelukkende fundet på de her lokaliteter, som har haft en vis betydning i datidens samfund. Her er et eksempel fra Gudme, og her er vi jo nede ved Gudmekongen, så det er klart, at den har ikke kun være i bronze. Den har fået sølvhorn og sølvøjne også. Her er et lidt mere stækket eksemplar fra Ringe, men trods alt formen leder i hvert fald også tankerne hen på et eller andet dyr. Og faktisk så ved gennemgangen af de sidste indleverede detektorfund fra pladsen her i 2020, jamen der fremkom endnu et fragment af sådan en tyrefigur hovedet, som I kan se her. Derudover så fandt man også en jernkam, og de har også en udbredelse, som I kan se på kortet her, der knytter sig til de her lokaliteter, som har indtaget en speciel funktion i jernalderen, Gudme især, men også ved Ringe og op ved Odense. Og de tolkes som tilhørende finere håndværk. Det er ikke en, man har hverken redt sit hår eller sit skæg med. Den har nok nærmere været brugt til forarbejdning af tekstiler. I et af de andre hustomter på Albrechtsens udgravning, der blev der fundet sådan et skår af Terra Sigillata, og det stammer fra sådan en romersk skål, som kommer fra provinserne i Sydeuropa, og det er et af de mest luksuriøse genstande, man kunne erhverve sig herop. Bare det at have sådan et enkelt skår var simpelthen tegn på, at man havde forbindelserne i orden. Og i Romerriget blev de her kar masseproduceret og almindelige huskeråd, men heroppe i Norden, der var det altså noget af det mest eksklusive, man kunne tænke sig. Og hvis man kan se kortet nederst, jamen så er fordelingen lidt den samme. Det bliver fundet omkring Gudme og Ringe, og igen i sådan et strøg op imod Odense og Lundsgård. Endvidere så er der igennem årene også opsamlet et par af de her kvartsten eller kvartsitsten, som er sådan en rigtig hård stenart, som man kan bruge i de her finere håndværk, og nogle af dem har sådan en mandelformet fordybning, som man måske kan se på billedet, og de bliver altså taget som udtryk for finere håndværk, og det samme med vægtstangen for sådan en balancevægt, som I kan se nederst i billedet. Så det var ligesom det, vi havde at kigge ind i, inden vi gik i gang med udgravning. Altså, der var de her kolde håndværk med tekstiler, og et kammageri blev der også fundet spor af, og så over til måske støbning af bronze og smidning, og de her finere håndværk, og fundet af Terra Sigillata og en stor mængde fiber. Jamen, det betød, at den plads her altså må have indtaget en eller anden speciel funktion, der formentlig rækker ud over almindelig landbrugsdrift. Selve udgravningsområdet, det placerer sig, som jeg viste lidt tidligere, også imellem de her to komplekser, som det efterhånden er kommet til at hedde, Sendsydkomplekset og Lundsgårdkomplekset, som markhaven er en del af. Og hele området er også udpeget som sådan et arkeologisk kulturarvsareal af national betydning på baggrund af fundene. Men da det her ikke er verdens længste foredrag, jamen så vil jeg ikke dykke nærmere ned i det. Men hvis man vil vide mere omkring de her to komplekser, så kan jeg
anbefale at starte med Fynske Minder 2009, hvor der er nogle artikler med gode litteraturhenvisninger. Ja, her ser I udgravningsområdet igen, og allerede fra 2015 blev der indgået et samarbejde med en lokal detektormand om at lave systematisk gennemgang af området over flere kampagner og efter høst. Og det har resulteret i det her fundbillede, I ser her op mod og over endda 1000 metalgenstande, hvoraf nogen er afbildet her. Og det er klart, at det er set altså over hele historien, så fundene spreder sig helt fra den sene del af stenalderen og op til middelalderen. Men det man måske kan se er, at i hvert fald nogle af fundene koncentrerer sig omkring de gule stjerner, som er sølvfund, og hvor jorden også er lidt mørkere. Og det er altså sådan et bevaret kulturlag, som Erling Albrechtsen også registrerede i 40'erne og tilsvarende over til venstre i billedet. Altså også sådan en sværm af fund, der knytter sig til et kulturlag. Hvis vi bare sådan kigger over nogle af fundene, jamen så er det klart, at den største tyngde ligger i den her periode fra ældre jernalder op til det ældre germanske jernalder. Der er ikke ret meget i de yngre perioder, og så er der selvfølgelig en stor klump af bredt daterede genstande, men det er altså inden for den her periode, at de fleste fund de knytter sig. Og her bare lige et hurtigt view over nogle af fundene. Der er mange fibler, lidt romersk glas og her noget af den brudsølvskat, som alle de gule stjerner, I så før, formentlig repræsenterer. Ja, her startede vi med forundersøgelsen, og allerede der kunne vi se, at det ville blive ret intensivt og primært hustomter fra yngre romersk eller ældre germansk jernalder, altså 150 til ca. 400 efter Kristi fødsel. Og som I kan se her, fandt vi ret hurtigt sådan en af de her kvartsitsten med en helt speciel og meget, meget fin form, som igen altså er nok tegn på det her finere håndværk. Men samlet set er der indstillet 10 hektar, som skulle udgraves, hvoraf den største bid på de 7,2 hektar, jamen den dækker over Erling Albrechtsens gamle udgravning. Og som det er med udgravningen, det hele foregår jo med gravemaskiner i dag, og vi kigger efter de her mørke stolpehuller, som man kan se i undergrunden, som de fleste af jer garanteret kender i forvejen. Alt bliver målt op med GPS, og det gør jo, at vi kan løfte blikket lidt og se det hele lidt for oven, og det her, det er sådan, som bare en del af udgravningen ser ud. En masse blå prikker, som repræsenterer stolpehuller, ildsteder, kogegrupper, brønde, og hvad har vi ellers? Og der er det så, at arkeologerne får sin sag for og skal prøve at hitte rede og struktur i de her. Allerede når man kigger på billedet, kan man måske godt ane linjer og forløb i det her. Og hvis vi zoomer ind på et af områderne her, jamen, så bliver det måske mere tydeligt end da, at man kan godt ane, at der er nogle linjer i det her. Og hvis man sorterer støjen fra, jamen, så har vi et rigtig fint jernalderhus liggende. Nu finder jeg lige noget, jeg kan pege med. Et jernalderhus, der ligger her nord-syd orienteret, en mindre bygning inde på gårdspladsen, og så det her hegn, der formentlig har indgrænset hele gårdspladsen. Og op til højre formentlig gårdens brønd, der også ligger uden for hegnet. Og her bare lige sådan en illustration af, hvordan det er, man forestiller sig, at det har set ud. Det her er nærmest et typehus sådan fra tiden omkring 200-400 efter Kristi fødsel. Når man renser alt støjen fra, så har vi bare konstruktionerne liggende tilbage. Jeg tror, Maria viste noget af det i sin gennemgang i et af de første foredrag. Og det, man skal huske, det er, at husene her, det er jo selvfølgelig på tværs af alle tidsperioder. Så der er helt fra stenalderen og frem til ældre germansk jernalder faktisk også et enkelt middelalderhus. Men langt størstedelen af husene, det er altså fra perioden her omkring 200 til 400.
begyndelsen på de her kulturlag starter samtidig, ser det ud til, ud fra fundene. Så det hele det passer meget fint, og vi kan se, at i den ældre jernalder, jamen, der knytter bebyggelsen sig til den vestlige del af området, indtil det yngre romertid bliver meget, meget, meget koncentreret herinde på midten. Og vi kan også se, at man begynder at blive mere bofast. Man bor det samme sted i længere tid, og husene ligger i flere faser. Og samlet set så har vi undersøgt i omegnen af 300 konstruktioner, bare på det stykke her, i form af både huse og hegn selvfølgelig. Ja, og her også bare lige et lille billede af, hvordan det kunne have taget sig ud en gang. Jeg ved ikke, Maria, er der kommet nogle spørgsmål, eller skal jeg hoppe videre til næste? Nej, indtil videre, der ser det ud til, at det bare går fuldstændig rent igennem. Men, så er folk helt med? Folk er åbenbart helt med, og altså, ellers så kan jeg jo igen bare opfordre til, at man stiller spørgsmål. Men yes. Ja. Jeg fortsætter. Noget af det havde I selvfølgelig også set i Marias foredrag, men det næste har jeg ligesom kaldt uden mad og drikke, fordi det er klart, selvom vi har de her tegn på håndværker og lidt specielle funktioner på den her boplads, jamen så er det stadigvæk en almindelig bondebefolkning, der har boet her. Man har dyrket sine marker og passet sine husdyr. Og hvis vi ligesom skal finde ud af, hvad det er for noget, man så har dyrket, og hvad det er for nogle dyr, man har haft, jamen så skal vi jo dykke ned i materien og det her stolpehulsarkæologi, som vi kalder det. Fordi det er vores primære kilde til viden om oldtidens samfund. Og det er altså her, at vi finder en masse ting, der fortæller om, hvad de her folk har levet af og fået tiden til at gå med. Det er her, vi finder knogler fra bopladsens dyr. Til venstre ser I nogle hestetænder, men altså også lidt finere genstande i de her stolpehuller. Fordi det var sådan en boplads, som det nu er med de her tilknyttede håndværk, jamen så har vi faktisk soldet en hel del, hvilket vil sige, at jorden, vi har gravet op for stolpehullerne, er blevet smidt igennem en si, kan man næsten sige, og rystet, og så kan man samle oldsagerne op. Det er også her, vi finder potteskår fra bopladsens lerkar, og de kar, man nu har brugt i den daglige husholdning, og det er også ud fra dem, at vi tit kan lave sådan den indledende datering af husene. Og til højre, lidt mere specielt, sådan en smeltet glasklump, som også fremkom i et af stolpehullerne. Igen et tegn på, at det her det er altså en boplads, der rækker lidt ud over det sædvanlige. Og vi havde sådan set heller ikke gravet ret meget derude, før at det første guld dukkede op og gav den her fine artikel Bullerup af Gullerup. Det her det er jo den rygende pistol, the smoking gun, og simpelthen sådan et indiskutabelt tegn på handel. Stykkerne de blev fundet sammen. Og man kunne se, at de var klippet nærmest i samme ombæring, og de må altså have været betaling for en eller anden vare eller ydelse, man har modtaget. De blev fundet i et stolpehul i huset, som er markeret her med gult, selvfølgelig. Men om de udgør en skat, eller om det er noget, man har ofret for at håbe bedre velstand eller et eller andet, eller om de er tilfældigt tabt. Det ved vi simpelthen ikke. Men arkeologisk guld er mange ting, og det er ikke kun det, vi sådan kan se med det blotte øje, der er guld værd. Det er også alt det andet, der ligger nede i stolpehullerne. Og som sagt, så bliver der soldet en hel masse derude, hvor der bliver sprøjtet vand på jorden, der er gravet op. Og den sidste del af det, der ryger igennem det grove net, kan man så samle op i et finmaskenet. Og her kan vi samle alt det forkullede materiale fra i form af korn og trækul, som så bliver sendt til gennemsyn på Moesgaard Museum. Og det vil jo for eksempel være forkullet korn. Og de fortæller os jo noget om, hvad det er for et landbrug, man har haft her på Lundsgaard. Og det adskiller sig ikke fra hvad vi ellers kender i perioden. Der bliver dyrket byg og rug og hvede og hvad har vi ellers. Så på den måde adskiller det sig ikke fra samtidige boklasser.
Vi har også fundet en del fiskeknogler, og det giver jo god mening, når man tænker på tætheden til kysten. Så det er klart, at folkene her har også ernæret sig af fiskeriet, når nu der var tid til det. Og til øverst i billedet, der kan I se en lystertand, som vi fandt med detektor, og jo bare endnu et bevis på, at man selvfølgelig også har udnyttet de marine ressourcer, der nu var tilgængelige. Udover stolpehullerne, så er brøndene for sådan en boplads her også utrolig vigtige og kan fortælle en masse om de her jernalder menneskers liv. De fungerer jo nærmest som sådan en stor åben tragt, hvor frø og pollen og korn og blade falder ned i og bliver samlet op. Og fordi at grundvandet står så højt ude i siden af Bullerup, jamen så har vi fået sådan nogle helt exceptionelle bevaringsforhold for organisk materiale. Og på billederne, I ser her, kan man se, hvordan udgravningen af sådan en brønd tager sig ud. Den bliver udgravet med gravmaskiner, og i det her tilfælde, der stod der sådan en udhulet træstamme inde i midten, en holk, og den har simpelthen fungeret som brøndens indre, og det er her, man har hentet sit friske vand til dagligdagsforsyning, både til mennesker og til dyr. Og det er jo ikke noget, vi er vant til. Tit er de her brønde jo tørret ud på grund af dræningen, men her i Bullerup, der står det hele, altså som den dag, det faldt ned i brønden næsten, og nederst til højre kan I se to små glas, der stikker ud af den jord, der var inde i holken, da den blev skilt ad, fordi her lå virkelig masser af guf. Og da vi udgravede den, der havde vi tilfældigvis besøg af Morten Fischer Mortensen, der arbejder ved Nationalmuseets miljøarkeologiske afdeling. Og sådan noget her, det er virkelig guf for sådan en som ham, så han skulle nærmest have næsen helt ned i det. Vi er jo spændt på at høre, hvad pollenanalytikerne og arkeobotanikerne kan få ud af sådan en klump her. Man kan jo faktisk se bladene og bestemme nogle af dem helt sikkert. Da vi sållede noget af jorden fra den her brønd, jamen, så kom der faktisk også blommesten. Og man kan jo næsten forestille sig, hvordan en jernalder dreng eller pige måske har siddet på kanten af brønden og spist blommer og for sjov spyttet stenene ned i vandet. Men derudover fandt vi også de her skrabbe brødfrø, som det hedder. Og det er en plante, som vi faktisk først troede kom langt senere op i historien. Men her har vi dem altså liggende i en brønd fra 400-500 efter Kristi fødsel. Og er der noget, som arkeologer elsker, så er det jo virkelig at finde noget, som var ældre end det, vi troede, det var. Så det var fedt. Planten tror jeg sådan set er giftig for mennesker og dyr i store mængder. Men når man googler lidt rundt, så virker det til, at den også har været brugt i naturmedicin og har flere gavnlige effekter, hvis man forstår at bruge det rigtigt. Vi har fået svar på nogle af prøverne fra brøndene her, og i en af dem kunne måske fortælle, at der var tegn på hyldebær og måske også indsamling af vild gulerod. Og lige præcis hyldebærene kender vi fra en anden udgravning ved Ring 3, ikke langt derfra, hvor der i bunden af sådan en brønd stod sådan et groft kar, og som faktisk indeholdt hyldebær. Så det er også noget, man har udnyttet, om det så har været til farvning af tøj eller andet, det ved vi jo strengt taget ikke. Men i hele taget var der rigtig mange brønde på lokaliteten, og her har jeg sådan prøvet at penge nogle af dem ud. Jeg håber, I kan se det. Det er de blå pletter rundt omkring. Den store omhu, hvormed de her brønde de er konstrueret, det må også fortælle noget om, hvor vigtigt det har været for folkene på bopladsen. Både at skaffe sig vand til sig selv, men altså også til de dyr, der stod i stallen. Sådan her ser en brønd typisk ud, når vi begynder at grave dem mørk i overfladen, men når man kommer længere ned, begynder man at få de her koncentriske cirkler, sådan det nærmest ligner en måleskive. Og lige præcis den her brønd var virkelig flot konstrueret med nærmest sådan en klinkbygning af planker her foruden. Fletværk på indersiden af det, og
Det kan I måske se her, fletværket, der stikker ud bag ved plankerne. Og inderst inde stod den her holk, som igen er den her udhulede træstamme, og her havde vi også masser af blade og guf til arkeobotanikerne og pollenanalytikerne. Her endnu et eksempel på en brønd, der godt nok er kollapset, men den gule pil der markerer et stykke træ, som vi hæver op. Og billedet her er taget af mig selv, sådan lige et splitsekund, inden det går op for mig, at jeg hverken har støvler på, og måske i virkeligheden skulle have haft vaders, men det er nu engang sådan, det går en gang imellem. Men træstykket her, efter det er blevet vasket af, er ret specielt, og vi har stadigvæk svært ved helt at finde ud af, hvad det er for noget. Det er skåret ud af et stykke egetræ. Årene går på langs i stykket, og der er jo helt sikkert et fint udformet håndtag af en art, som jo må have haft en funktion. Det kan næsten se ud som om, at der er nogle fordybninger heroppe i enden, som om at stykket har skulle trykkes ind imod noget. Nogen har foreslået genanvendt tømmer fra en båd, en klampe eller måske en eller anden form for låsekonstruktion til en port eller en ovn, det ved vogn, undskyld. Det ved vi simpelthen ikke. Her er et andet eksempel på sådan en fletværksbrønd, hvor der kom også en sjov navle eller anden låsedims, der har skulle puttes i et hul. Der var også et fragment af et hjul med en eger i. Og det er jo ikke fordi, at vi er i tvivl om, at jernalderens folk har haft navler og vogne, og det ved vi jo fra andre steder. Men det er så sjældent, at vi finder resterne af dem. Men det gør vi så netop her i Bullerup, fordi at brøndene er så vandmættede stadigvæk, og at tingene derfor ligger helt ildfattigt dernede og er bevaret den dag i dag. Det er også et eksempel på en tøjerpæl, tror vi det er. Det er jo heller ikke uventet, at man har skulle tøjre sine dyr. Men det er trods alt sjældent, at vi finder de her tøjerpæle, der også kom nede i en af brøndene. Et andet eksempel, som måske er en tøjerpæl, den virker næsten lidt for fin. Det kan også være noget, der har skulle sidde i en væv eller et andet redskab. Men stykket det er i hvert fald tydeligt drejet på drejet, og det vidner altså om, at der også har været dygtige snedker folk på den her lokalitet imellem landsbyens beboere. Og fordi at det er anledningen af åbningen af det nye H.C. Andersens hus, så får jeg også lige den her sidste brand med, fordi her fandt vi et stykke træ, der sidenhen er blevet døbt havfruhalen. Det var også en fletværksbrønd, som man måske kan se, som er blevet stabiliseret med planker, men altså også den her mærkelige gaffelformede træstykke, som man kan se ligger her. Den er skåret i hvert fald i bunden eller toppen, alt efter hvad der nu vender op og ned, og det er jo sjovt at finde nogle af de her ting, som jernalderens folk har haft i hænderne, og jo helt sikkert har haft en mening og en brug for. Noget af træet her kan vi jo bruge og få dateret med dendrokronologi, så det afventer vi stadigvæk svar på. Ja, er der kommet spørgsmål? Ja, det er der faktisk. Sådan. Og det er et spørgsmål, der går på, om undersøger de kun på Moesgaard, eller undersøger I ikke selv tingene? Meget af det, vi finder, bliver sendt enten til Moesgaard eller til København, hvor der sidder folk, der har forfærdeligt meget mere forstand på de her ting, end vi har. Det er en hel videnskab og genkende de her korn, og de skal under mikroskop og tælles. Så det har vi folk til, kan man sige. Jeg tror, det var det, Michael. Det var det. Så lad os bare gå videre. Jamen, så haster vi videre.
Og den næste bid her kommer til at handle om handel og håndværk, for det var jo ligesom det, der var udgangspunktet for resultaterne fra de gamle gravninger, at der var tydelige tegn på, at pladsen her rummede mere end bare en almindelig jern- eller boplads med husdyrhold og marker. Og især over den klassiske del af bopladsen, hvor Erling Albrechtsen og Svend Larsen havde gravet, der var der de her rigtig, rigtig mørke kulturlag, hvor jorden er helt sortfarvet af trækul og omdannet organisk materiale. Men lagene var ikke nær så tykke, som de var i 30'erne. Der er altså sket en oprydning og en omdannelse af dem. Så det var ikke ret meget organisk materiale, der var tilbage. Men jeg vil alligevel lige fortælle lidt om de håndværk, vi trods alt har kunne påvise på baggrund af udgravningen. Og det bliver jo så genstandsmaterialet især. Fordi vi skal huske på, at meget af det arkeologi, vi laver, jamen det foregår jo sådan set under gulvniveau. Så al den aktivitet, der har foregået op på den daværende jordoverflade eller muldfladen, jamen den er fjernet i dag. Så vi har stort set ingen primære anlæg fra hverken handel eller håndværksaktiviteterne. Så det er genstandene, der ligesom kommer til at fortælle historien om hvad der har foregået. Og her må vi jo bare sige, at der er metaldetektoren jo vores bedste ven og redskab. Og vægtstangen har I set før, men yderst til højre et par vægtlodder. Vi fandt fire i alt, tror jeg, i forskellige former. Og detektorføreren, der har gået der tidligere, jamen han har også fundet flere af de her vægtlodder, som man jo selvfølgelig har brugt på den her balancevægt til at veje metallerne af, som man skal bruge. I midten et lille stykke klipsølv af noget romersk service formentlig, og til venstre for neden en sølvdinar. Og klipsølvet og sølvdinaren er sådan set fundet inden for spredningen af den her brydsølvskat, så det er formentlig en del af den, vi også har fat i her. Så er der de her kvartsitsten, som I også har set. Og der fandt vi endnu et par stykker, og den nederst til venstre har også den her mandelformede fordybning på den højre side, og til venstre en lang rille, hvor man også har kunne væsse eller slibe de her finere genstande, som vi tror, de er til. De kendes både fra Gudme og også Vorbasse i Jylland, og her har man faktisk fundet små bitte gulddråber i fordybningerne. Og i starten troede man, at det kunne være, at det var fordi, at det var støbeform simpelthen til guldbarerne. Men de guldbarer, som vi finder i dag, er ikke hverken dråbeformet eller mandelformet, så funktionen må altså være en anden, og det kan være, at stenene har været brugt til at måske blankpolere metaller eller udbanke metaller til finere sølv- og guldsmedehåndværk. Og vi fandt der også en rigtig fin guldring derude, som nærmest modsvarer en vielsesring. Rigtig, rigtig fint. Og nogle af genstandene har vi jo ingen problemer med at identificere, hvad det er, men den lille dims der forneden, der nærmest kan ligne sådan en jernalderlig kastegris-agtig ting, den har vi svært ved at bestemme. Det kunne godt ligne noget af en bronzering, men i enderne er den altså afsluttet, så igen en eller anden skør ting, som vi ikke rigtig kan finde ud af, hvad er. Så hvis nogen, der sidder derude, har en god parallel til den, så må de endelig sige til og skrive det på Facebook eller et eller andet. Ja, der er blevet fundet en forfærdelig masse fibulære dragtsmykker derude, og vi har selvfølgelig også fundet flere med detektoren. Og de findes også i sådan et omfang, som man kunne forestille sig, at det måske er noget, der er blevet fremstillet lokalt derude. Det kan vi ikke afvise i hvert fald. Øverst en,
en bronzefibel, der nærmest efterligner de her romerske legionærfibler. Og nederst til venstre endnu en fibula, sådan en Nienberger hedder den. I midten forneden et endebeslag til en sværdskede, og til højre sådan et peltaformet eller halvmåneformet hængesmykke, hedder det. Og jeg ved ikke, om man kan se det på billedet, men i hvert fald fibulaen og sværdskedebeslaget, jamen de har en fuldstændig identisk ornamentik og kunne i princippet være fremstillet af den samme mand eller det samme værksted. Der er også blevet fundet en smule af de her glasskår i løbet af udgravningen og af detektormanden derude. Det er lidt svært at finde ud af, om de også kan være blevet handlet. Der er i hvert fald ingen tvivl om, at de også har været i høj kurs. Og det har næsten været lige så godt som at eje hele glasset, bare at have sådan en lille bid af et romersk glasbær her. Også fragmenter fra siden syd udgravningen, og vi ved jo ikke om de her folk nogensinde har set et intakt romersk glas. Det er ikke sikkert, men der er i hvert fald meget, der tyder på, at de her skår i sig selv har været en eftertragtet vare, der har kunne fungere som måske spil amuletter eller andre former for spillebrikker herop. Og et godt eksempel herpå er jo det her lerkar fra Gudme-området, hvor sådan et romersk glasskår er blevet sat ned i bunden af et lerkar. Vi har spor efter tekstilhåndværk, og øverst er der et par af de her bronzetenvægte, som vi har fundet med metaldetektorer, som der også er fundet to eller tre af tidligere derude, og de bliver i hvert fald på Sjælland også ofte tilknyttet de her centre fra yngre romertid, og også tilknyttet sådan en specialiseret tekstilproduktion, der er mere end bare almindelig uld og klæde. Og på Fyn, der finder vi dem ofte i kvindegrave, hvor udstyret er ret komplekst. Og det kunne også tyde på, at de her bronzetenvægte har været tilknyttet et lidt specielt segment af samfundet. Nedenfor et par af de mere almindelige pyramideformede vævevægte i ler, som vi ved, man også har brugt på bopladsen, når man har skulle væve sine tekstiler. Og i et par af brøndene derude, jamen der fandt vi faktisk noget af det, man skal bruge til den her tekstilfremstilling. Man har puttet hør eller nælle ned i bunden af en brønd, og så begynder den her forrødnelsesproces, der gør, at man lettere kan komme til fiberne inde i materialet og forarbejde det videre til stoffer. Men derudover så har vi selvfølgelig også spor efter jernudvinding, nogle enkelte slakker, ikke meget, ikke nok til, at der har været sådan en storstilet produktion, men måske til husbehov, og det vil videre analyser jo vise, om det er fra myremalm, der er fundet lokalt, eller om det er import fra Jylland for eksempel. Vi fandt også et skebord. Det har jeg ikke noget at tage et billede af, så der er den fine figur der til venstre, men det vidner jo i hvert fald også om almindelige træhåndværk og de drejede trægenstande, måske om finere snedkerier. Nederst resterne af fragmenter af gevir, altså barer, der er udskåret til kampproduktion, som er fundet sydøst for selve udgravningen. Så der er ingen tvivl om, at selvom folkene i Markhaven de primært har ernæret sig ved landbrug, jamen, så har de alligevel været så dygtige til det, så det har været muligt for dem at skabe det her overskud i produktionen, som de har skulle bruge til at kunne omsætte til nogle af de her eftertragtede varer fra romeriet og de romerske provinser længere mod syd.
Ja. Er der kommet nogle spørgsmål, Maria? Nej, det er simpelthen klart og tydeligt, det du fortæller. Det er simpelthen klart og tydeligt, men det er Det da må det jo fantastisk. være. Det er godt at høre. Ja, men så tager vi hul på næste kapitel, og det kommer til at handle lidt om de døde, fordi det er jo klart, at folk døde også i jernalderen, og vi havde fat i tre gravpladser derude. Og den første ligger sådan centralt placeret på hele udgravningsfeltet og stammer sådan fra midten af før romersk jernalder, eller måske 200-300 efter Kristi fødsel, og var bare de her 8-9 brandgrave. Så dem vil jeg ikke bruge forfærdelig lang tid på. Men som jeg sagde tidligere, så findes husene tilhørende de her grave længst mod vest herover, også en lille smule tættere på, så det giver rigtig god mening, at vi har gravene repræsenteret derude også. Hva? Hoppede den videre eller ej? Sådan der. Når vi kommer op i ældre romertid og i den sene del, så kan man ikke tale om en regulær gravplads, men vi fandt de her to våbengrave, solitært liggende våbengrave, altså uden tilknytning til andre gravlæggelser. De lå helt for sig selv. Den ene viste Maria billeder af i sit foredrag. Der var den her brandpletgrav, hvor personen er blevet brændt, og de brændte knogler lagt i en lille grube. Men med sig havde manden her, som det jo er, fået en skjoldbule og muligvis også et sværd. Den anden kommer her, var en urnebegravelse, men også en våbengrav. Og nederst til højre kan man måske lige svagt ane toppen af lerkaret, som står der, og inde i midten ligger der den her spydspids, som blev taget op. Karret det er blevet taget med ind på museet, og så har museets konservator gravet det ud. Og der kom faktisk yderligere en spydspids, som I kan se øverst til venstre. Men også en jernkniv, en jernnål og også en bronzefibula og måske også fragmenter af lidt mere jern og bronze, som jeg ikke har kigget nærmere på endnu. Men de her enkeltliggende våbengrave er interessant sådan set i forhold til det, der videre sker, nemlig at det er fra ældre romertid, at vi begynder at se opblomstringen på bopladsen. Det er her, at der begynder at ske en ekspansion i husene og det, der bliver den senere landsby. Og det kan faktisk være, at det er de her krigere, som det måske er, der er blevet gravlagt, som har været med til at grundlægge det, der bliver den senere landsby. Men ellers så den tredje gravplads ligger også centralt placeret på bopladsområdet, og den er samtidig med størstedelen af bebyggelsen og dækker over de her 7, måske 8 jordfæstegrave og 16 urnegrave, der ligger som sådan et bælte syd for jordfæstegravene. Der er materialet ikke kigget helt igennem endnu, så det er bare sådan lidt foreløbige resultater, I får her. Men det er i hvert fald tydeligt, at jordfæstegravene skiller sig ud, og kvindegravene især ved sådan et ret fint indhold af oldsager. I urnegravene er der sjældent andet end måske en perle og en fibula eller en kniv. De var ikke nær så fint udstyret som jordfæstegravene. Men her er et par billeder af, hvordan urnegravene kan tage sig ud, og som måske også kan se, er det forskelligt, hvor godt bevaret de er. Nogle står nærmest intakte, mens andre, den øverst til venstre, jamen der er det stort set bare bunden, der er tilbage af graven. Så for nogle af gravene var det i hvert fald sidste udkald, at vi kom derud. Men jordfæstegravene var klart
de mest spændende for os at udgrave, og sådan her ser det ud, når man er dykket en lille smule ned i sådan en. Der står to lerkar her, endnu et heroppe, og et fjerde lerkar nede i det, der er fodenden. Den gravlagte har hovedet mod syd og kigger typisk mod øst. Man ligger ofte på siden sådan med benene trukket lidt op under kroppen i det, vi kalder hokker. Men det blev ret hurtigt tydeligt, at der skulle komme gode sager i den her grav. Her kan man se en lille bitte smule tandemalje fra den gravlagte, men ellers begynder der at dukke bronzefibulaer op, og også flere perler kan man se her indledningsvis. Er vi lidt længere nede i graven, og der bliver det måske mere tydeligt, hvordan lerkarrene ligger i graven, og der hvor posen ligger, jamen det er sådan den centrale del af kroppen, brystpartiet formentlig, hvor vi har perlerne, undskyld. Og i og med, at perlerne var så mange, og at man kunne se forløb i perlerne, jamen så blev klumpen der taget op i præparat, og er efterfølgende blevet udgravet af vores konservatorer. Og i alt var der 76 glas og 103 ravperler. En perle i sølvtråd eller sådan en kæde afslutter er det måske. Der var en 5-6 fibulær dragtnåle og også en rigtig fin synål i bronze. Og der er altså ingen tvivl om, at kvinden, der har båret den her halskæde, hun har taget sig godt ud i jernalderen. Og fra den nærliggende Venekilde gravplads, jamen, der er jo udgravet en halskæde, som I kan se her. Og det er måske nogenlunde i den dur, at man skal forestille sig, at perlerkæden har taget sig ud på kvinden her. Her er en anden jordfæstegrav, og her kan man måske bedre få fornemmelsen af personen, der er begravet som den her mørke skygge. Hovedet heroppe med lerkar, endnu et lerkar hernede, men hvor man sikkert har ligget på siden med benene trukket op under sig og kiggende mod øst. Også her fremkom der flere fibulære og perler, 16 glas og 17 ravperler, og så sådan en fin kædesamler i bronze. Men derudover også de her små hægter, som I kan se i min hånd, de er ikke særlig store i sølv. Øverst til venstre ligger der et par, der stadigvæk sidder sammen, sådan en hægte og en malle, som det er, som altså har siddet på kvindens tøj og lukket det sammen på den ene eller den anden måde. De er formentlig kommet ned omkring livet og kan altså have siddet der og pyntet og holdt sammen på tøjet. Her er en sidste rav. Og glasperlekæde med 47 ravperler, en rød glasperle, og så de her tre fine guldfoleperler. En fibula i sølv og to bronzefibulaer. Og det er svært at se, men der var faktisk også en lille smule tand bevaret, og det er det eneste, der har været tilbage af de gravlagte, det er tænderne. Alt knoglemateriale er simpelthen udvasket og forsvundet. Men det var ikke kun kvinder, der var i hvert fald en sikker mandsgrav, som også indeholdt en fibula, et bæltespænde, og så faktisk to pilespidser, som er lidt usædvanligt, og en dolk og sådan et nåleformet ildstål med et benskaft. Og pilespidsen, det er ikke en type, man normalt forbinder med jagt, så det er mere en pil, man ville forbinde med krig og ufred, og det kan altså være sådan en form for statussymbol hos personen, der er gravlagt her. Og her kan I måske se bevæklingerne, der har været omkring pilen og en smule af træet, der er bevaret. Her er ildstålet, der blev fundet i graven, som man har brugt sammen med den her mandelformede ildslagningssten, som mange hjerner eller folk formentlig har båret i bæltet til at slå ild på. Den kommer dog ikke fra graven, men er fundet ikke ret langt syd for gravpladsen. Når man sådan kigger overordnet på gravene, jamen så de her
dragter, hårnåle, sølvstore kæder med glasser, især ravperler. Jamen det er sådan en ting for de her østfynske jordfæstegrave fra den her tid, 250-300 efter Kristi fødsel, kvindegrave. Og det er noget, man nok skal forestille sig til et lidt højere segment end bare den almindelige bondestand. Og de her grave har paralleller i det vestjyske omkring Vardeegnen. Og det er altså nærliggende at se det, som om der måske har været en tæt kontakt imellem de her to egne i yngre romersk jernalder. Og måske det faktisk er her, at råmaterialerne til ravet kommer fra. Og måske endda også jernet, som det ikke umiddelbart ser ud til, har blevet udvundet i stor stil her på bopladsen. Ja. Er der kommet spørgsmål? Nej. Nej. Det er stadigvæk totalt klart. Men altså, vi kan jo lige opfordre til, at man må meget gerne stille spørgsmål, hvis der nu skulle være et eller andet, man sidder og brænder inde med. Helt sikkert. Helt sikkert. Ja, men så tager vi den sidste bid her, fordi det var ikke kun folk, der blev begravet på bopladsen her. Her lige et af de første slides, jeg viste, hvor der blev fundet den her deponerede hund tæt på indgangen til det her Lundsgårdhus. Det er også noget, man kender fra den nærliggende siden syd. Plads, hvor der også blev fundet en hund i kulturlaget, som var der. Og fra udgravningen, som vi har foretaget, jamen der har vi også fundet flere af de her deponerede dyr. Det er ikke dem alle, vi sådan er 100% sikre på. Vi skal jo selvfølgelig have dem AMS-dateret. Men i hvert fald vil nogle af dem helt sikkert stamme fra jernalderen. Her en hund, der ligger lige så fint nedlagt i en lille gruppe. Og det er de her mindre hunderaser, som man har i jernalderen endnu, den her spidstype, som man kalder det. Og hunden her er nedlagt faktisk tæt på indgangen til sådan et jernalderhus, men dog også sådan, den måske i virkeligheden kunne have ligget i gavlen til huset lige nord for. Alternativt kan den være begravet midt imellem de to huse, altså, og så igen fungeret som sådan et værneoffer, der skal holde det under for døren, eller på anden måde vogte over husets beboere. Og de her hundebegravelser, jamen de kendes langt op i historisk tid, og nogle gange, når man brækker en lade ned fra 1800-tallet, jamen så ligger der også en hund begravet under tærsklen til laden. Så det er altså en tradition, der starter i jernalderen, men som fungerer langt op i tid. Her er en hest, som også er blevet nedlagt i hel tilstand i en gruppe tæt på et jernalderhus. Endnu et eksempel, og selvom den her ser lidt skalperet ud, og den anden i og for sig også, jamen så opfatter vi det som hele dyr, der er nedgravet. Jeg ved ikke, om man kan se det på billedet, men det ser ud, som om der er blevet foretaget en eller anden nedgravning senere tid. Om det er landmanden, der har været nede og kigge efter sit dræn, det lå nemlig ret tæt derpå, eller om man i jernalderen kan have været nede og gravet dele af dyret op igen, efter det har været begravet. Jamen, det ved vi strengt taget ikke. Fælles for de her to heste, det er, at de ligger ikke sådan direkte tilknytning til hus, men måske mere på selve bopladsen og kan måske nærmere opfattes som sådan et bopladsoffer, hvor hele eller dele af landsbyen har deltaget i offringen af det her dyr. Her er den sidste hest, og selvom den også ser lidt pover ud, jamen så har den også formentlig været helt, da den er blevet lagt ned, og det er nok nærmere et spørgsmål om bevaring, der gør den lidt fragmenteret. Den adskiller sig en lille smule fra de andre, fordi den lå i tilknytning til måske et hus, men måske også med to begravelser tæt på. I hvert fald i det ene lerkar var der brændte knogler, så må vi
vente og se, om det er mennesker eller dyr. Og det her med hestebegravelser, jamen det kender vi også fra den nærliggende boplads Torup Lund, der ligger ikke ret langt fra udgravningen, og her blev fundet kraniet, og så de nederste dele af sådan en hest, der var lagt ned i et jernalderhus med et lerkarskår og nogle hvide sten, og altså også helt tydeligt et offer. I bunden af en af brøndene, jamen der stod simpelthen et lerkar, og så var der nedlagt i hvert fald et, måske to får. Det vil tiden vise, og det er formentlig også en form for frugtbarhedsoffer eller tak i det øjeblik, hvor brønden ikke har fungeret mere, jamen så offer man sit dyr og lukker brønden til. Og netop den her kombination med lerkar og dyreknogler, jamen det er noget, vi kender også fra moseoffringerne på Fyn. Og det med så at foretage offringen i en brønd, jamen det er jo nærmest en direkte parallel, hvor man så bare har nedlagt dyret i det våde element på bopladsen. Men det er selvfølgelig ikke kun dyr, der er kommet ned i stolpehullerne. Der er et utal af andre genstande, der også er blevet lagt ned, guldet, perlerne, små lerkar, knusesten og den fine polersten. Så der er altså et bredt spektrum af genstande, vi finder i de her stolpehuller, som helt sikkert er nedlagt med et eller andet specifikt mål for øje, som for os i dag kan være ret svært at forstå. Og det er også helt sikkert, at der er ikke noget tilfældigt ved de her jernaldermenneskers offerritualer. Der er sådan en meget ensartethed og regelbundethed over de her ting, der bliver lagt ned, og det er helt tydeligt, at meget af det, der er foregået på sådan en boplads, har været bundet op på ritualer, som man har følt var nødvendige for livets opretholdelse, for at man hele tiden skulle gå gode tider i møde. Men hvis vi ligesom skal samle lidt op her til sidst, jamen så er der jo ingen tvivl om, at beboerne her på Lundsgård har haft en bred vifte af ressourcer, som de har udnyttet. Og det har gjort det muligt at skabe det her overskud, som man så kunne omsætte til værdier med kontakt med nabobebyggelserne. Og som altså gjorde, at med tiden, jamen, så fik Lundsgård og siden syd de her lidt specialiserede funktioner tilknyttet sig. Det ser ud til på de genstande, som er fundet, jernkammene og tinvægte og de her sten, at det er ting, der kun bliver fundet på de her bopladser, der har en speciel funktion. Der er ingen tvivl om, at guldet og alle de rigtig fine genstande, jamen de starter formentlig nede i Gudme, nede ved Gudmegongen, og at det så er den vej, arbejder sig op til de her undercentre, som man måske kan kalde det, og til slut finder vej til de her specialiserede bopladser. Så det er ikke konger og fyrster, der har boet her på Lundsgårds marker, men det må trods alt være folk, der har været så driftige, at de har kunne tiltrække den her lokale handel og håndværk i kontakt med det store rigdomscenter nede ved Gudme. Men som graven også viser, måske også kontakter til det vestlige Jylland omkring Varde. Undskyld. Jeg tror, det var det sidste, jeg havde at fortælle. Jamen, om udgravningerne fra Lundsgård. Så kan jeg jo glæde mig at sige, at nu er der kommet spørgsmål. Nu kommer der spørgsmål. Så nu tager vi lige en runde med spørgsmål. Godt, og vi går lige lidt tilbage til gravene. Ja. Det første spørgsmål, vi har her, det er Christine, der spørger, er det ikke ret store værdier, man har begravet med de døde? Jo, jo, det er det jo, helt sikkert. De store halskæder, som den ene kvinde især var begravet med, må jo have repræsenteret en ret stor værdi.
Det er klart, at ravperlerne er lokalt fremstillet og måske mere fyldt, og at det er glasperlerne, der ligesom er center of attraction. Men jo, det er jo store værdier, der bliver puttet i jorden her. Og det må jo netop være for at udtrykke en eller anden form for status over for resten af samfundet, at man har simpelthen haft overskud til at tage de her ting ud af drift, så at sige, og lægge i jorden. Ja, og vi bliver lidt ved det her med gravene, og vi har et spørgsmål her, der går på, hvad er det, der gør, at skeletterne forsvinder? Jamen det er noget med jordbundsforholdene. Altså hvis ikke der er ret meget kalk i jorden, jamen så udvaskes skeletmaterialet simpelthen. Så det er kun den hårdeste del, som tandemaljen, der bliver tilbage. Så det er ren geologi. Men vi kunne trods alt se på nogle af fiblerne, altså var der stadigvæk organisk materiale bevaret, så i og med, at metallerne indgår i en eller anden kemisk forbindelse med kroppen, jamen, så var der bevaret tekstiler på nogle af fibulærerne, af dragtnålene, og også en lille smule mineraliserede knogler. Ja, vi iler videre til selve glasperlerne. Mm. Er de lavet lokalt, eller er de fra Sydeuropa? Alle glasperlerne er fra de romerske provinser i Sydeuropa. Det er først, når vi kommer op i starten af vikingetiden, at man begynder at kunne fremstille glasperler lokalt. Så alle perlerne er også et tegn på import og handel. Helt sikkert. Godt. Så har vi et spørgsmål fra Linnea, og hun skriver: Hej Michael, jeg var på seminargravning på Markhaven, hvor vi gravede en del kogegruber. Blev de nogensinde præcis dateret? Ikke endnu. Vi er jo stadigvæk først i gang med at gennemgå materialet, så vi har ikke udvalgt noget til datering. Men det skal de jo helt sikkert, og der var ikke tid til at have det med i den her omgang. Men der var altså sådan kogegrupperækker og kogegruppefelter fra bronzealderen, som man typisk tilknytter sådan en religiøs sfære. Så dem er vi selvfølgelig spændt på at få dateret og kigget på. Ja, og så tager vi lige det sidste spørgsmål i den her omgang. Og det går på det gamle udtryk: Hvor ligger hunden begravet? Har det noget at gøre med den gamle skik med at lægge en hund eller et andet dyr ned som offer? Det er et godt spørgsmål. Der tror jeg ikke, jeg er den rigtige til at svare, men det er meget muligt, at det er herfra, at det kunne stamme. Altså, hunden er jo menneskets bedste ven. Det er der ingen tvivl om, og de her hunde er blevet lagt ned med en stor omhu, de er jo ikke bare sådan smidt i et hul. Det kan vi se, at de er nænsomt lagt, placeret næsten som de sover. Så, ja. Michael, der kom lige et ekstra spørgsmål, som jeg faktisk synes er rigtig godt, så det får du også lige. Det er Morten, der spørger, hvordan har stedet hængt sammen med andre fynske steder også senere i tid? Vi kan se, når vi kommer på den anden side af 550, altså når vi kommer op i det, der hedder yngre germanertid, jamen så forsvinder bebyggelsen simpelthen. Og der må man have rykket et andet sted hen, og det samme i siden syd, som ligger ikke langt derfra. Altså bopladsen flytter simpelthen et andet sted hen. Om det så er tættere på Odense, eller måske længere mod nord, mod Kerteminde, det må fremtidige undersøgelser vise, men det er i hvert fald typisk, at vi under de historiske byer, landsbyer, jamen der finder vi bebyggelsen fra den sene del af germanetid og vikingetid, så der sker et eller andet brud i bebyggelsen her, hvor man flytter et andet sted hen simpelthen. Ja, og så er tiden vist også vel rigeligt gået, så lad os sige, det var det sidste spørgsmål. Og så siger vi tak for i dag, og tak fordi I endnu en gang så med og lyttede med til os. Ja, og man er velkommen til at skrive, hvis man har spørgsmål, kommer på et eller andet om 5 minutter, så kan man jo smide det ind på Facebook under begivenheden, går jeg ud fra. Og så skal vi svare på det. Yep. Jamen, tak for i aften. Tak for i aften.